معكم فيما يلي نشرة الأخبار الأولى لهذا اليوم. حاليا ستيوارت عنده حليب؟ Does Stewart get his milk? Yes. ستيوارت الحليب مؤمن لك؟ Are you getting your milk, Stewart? And with cornflakes too. Oh, that's good. أيضا. كورنفليكس هذا للأطفال العراق ومو كلهم. هاي. نو فين فين؟ تقول يا سفلي. عباري لوين. يسبيلي ريك ميا. En gang spillede jeg casino, dam, kineskak, mølle og halme. Men jeg havde ikke nerver til det. Der var en gang, jeg var lige ved at vinde i Ludo. Der troede jeg, jeg skulle dø. Nå, vandt du så? Nej, jeg kan ikke tåle det. Så får du held i kærlighed. Ja, det siger man. Jeg håber snart, de får held til at reparere den skide motor. Jeg bliver idiot af, at vi skal ligge her og vente. Ja, hvad nytter det af alt for oplagt, hvis du ikke er det? Jeg synes nu alligevel, det er vanvittigt romantisk, at du sådan tager dig biv og bitten. Ja, Balte mig. Jeg er snart dødtræt af den måde, du hele tiden skal klo på bitten på. Du virker så blød, men inderst inden er du garanteret iskold. Du skal altid rundt om hende på sådan en sær måde. Kom, bitten. Gå ned i bad. Ned og vasker de andre slibrige blikke af kroppen. Og så bitten. Og der fik han mig. Det er jo rigtigt, jeg drømmer om bitten dag og nat. Men man bestemmer da ikke selv, hvad man skal drømme om. Jeg gør i hvert fald ikke. Holdt! Hvem der? Det er mig. Hvis du bare rører. Det gør jeg allerede. Sig det ikke til nogen. Men jeg har været på spiontogt i landet. Der foregår luskede ting i dette område. Hvad gør vi her? Hvorfor har Olfert Fischer fået maskinskade? Er der en hemmelig muslim iblandt os? Derfor dette fjendtlige kostyme. Jeg går gennem skibet og hilser på alderen ved, og mærker jeg den mindste ansats til sympati, så skyder jeg. Bus skal vide, vi er på anden side. Jeg tror nok, at jeg ved, hvordan vi fik den maskineskade. Det anede mig. De er i stand til at se de store sammenhænge. Det var forleden dag, jeg trængte til at være lidt alene. Så gik jeg ned til maskinen, og så tabte jeg min hat. Og den røg ned mellem nogle store tandhjul. Genialt, sømand. Et strategisk mesterværk. Nu tror muslimerne, at det er en af deres, og så er det i virkeligheden os selv. De er rundt på gulvet. Forvirring er det bedste våben. Vi må slutte os sammen med lejlighed. Sig mig en gang, Balt. Er det her din hat? Hvorfor det? Jeg blev fundet nede i den defekte maskine. Nu du på den, Balte. Giv mig den! Nix! Den skal auditøren have. Tænk, hvis du i virkeligheden er muslimsk sympatisør. Balte, hvor kunne du? Så er de i gang igen. Hvad skal jeg tro om mig selv? Er jeg en strategisk mester? Eller er bare en røgen muslimsk sympatisør? Hvad nu, hvis jeg i virkeligheden har nogen muslim inden i mig? Hvad nu, hvis alle danskere, når det kommer til stykket, har lidt Saddam Hussein sene i generne? Så er vi virkelig på den. Vi stammer jo alle sammen fra Adam og Eva, så på en måde er vi jo i familie. Måske er det i virkeligheden derfor, jeg ikke så godt kan lide mig selv. Hører du, Saddam, din luskebuks? Det skal da ikke slippe godt fra. Jeg offer mig selv for at redde verden. Bidiglade julemænd. Tykke, glade, men. Der er noget, vi har misforstået. Det blev nærmest overstået. Der er jul i Magasin. Det er der faktisk været længe. Og i dit lokale center blev det jul, for det blev vinter. Plastikjule, klokken ringer. Kasseapparatet klinger. Voldsom trængsel og alarm. Jesus i en vindueskarm. Jesus fødtes i december. Men han fejres i november. Englehår og kvalmesang. Vi kom alt for sent i gang. Vi tager hul på næste år. Håber, at I alle får. Glædelig jul 1991. Glædelig jul 1991.